kiss for you. Lady Sigtør! Sådan, Emil. Yes. Jamen, det ved jeg godt, Emil. Jeg har virkelig øvet mig på det der med at finde land og sådan noget der. Hvad? Hå? Okay. Ja, jeg har ikke øvet mig så meget bløde landinger, Mikkel, men hold da op. Vi ja. Fandt det. Det gjorde vi. Hvad? Hold da op. Altså, ja, det, nu skal I høre. Det er fordi mig og Emil, vi er ude på sådan en eventyr. Og nu har vi sejlet den der båd i rigtig, rigtig mange timer. Nu har vi endelig fundet land på grund af dig, Emil. Ja, jeg har fanget fisk på vejen, jeg har. Har du det? Ja, tag du lige en dunk vand der til dig, Mikkel. Emil, jeg sagde til dig, at du skulle lade fiskestangen blive derhjemme. Han kan ikke lade være i fred, du. Okay, vil du være fyld din egen vandflaske, fordi det kan være, vi får brug for den. Nu skal vi jo nemlig ind på land. Sådan der, så lige en sand, den sætter lige der. Sådan der. Ja, men i hvert fald så bliver det spændende det her. Det bliver rigtig, rigtig spændende. Nu kan jeg se, at jeg lige er kommet til at... Sådan der. Okay, så det bliver utrolig spændende. Og vi ved egentlig ikke, hvor vi er henne. Emil, vi bliver nødt til at tage os sammen. Ja. Vi er ekstremt langt. Altså, har du opdaget noget, hva'? Hvad? Jeg har taget regnfrakke på. Men prøv at se solen. Regnfrakke? Ja. Du mener regnbukser, eller hvad? Ja, regnbukser. Ja. Og solen, den skinner lige ned på mig. Ja, ved du hvad, Emil? Vi er utrolig langt væk hjemmefra, og derfor så bliver vi nødt til at holde sammen. Vi bliver nødt til, at vi skal ikke tage nogen chancer. Så hvis vi lige hurtigt kan få lavet os en ny båd til dig, det kan vi lige hurtigt ud af det her. Og så samtidig med det, jamen så kan vi lige nævne, hvem dagens subscriber er. Ikke også, Emil? Ja! Yeah. Ja, og det er simpelthen... Kan du komme med trommevivl? Det lyder utrolig godt, Emil. Det er Mr. Muffe! Mr. Muffe! Sådan, stort tillykke til dig, Mr. Muffe. Du er dagens subscriber, og det sætter vi stor pris på. Og hvis du da godt kunne tænke dig at være dagens subscriber, så skal du bare klikke på abonner-knappen. Ja, altså subscribe til vores kanal, så bliver vi også mega glade. Ja, så hvis du gerne vil være dagens subscriber, jamen så skal du faktisk bare være subscriber på kanalen. Mikkel? Ja? Hvad står du og laver? Jeg står og hugger træ. Til hvad? Til båd. Prøv at se i min hånd, Mikkel. Jamen, er det ikke min båd? Ej, Emil, du... Nogle gange så vil det være super, hvis du bare talte ud, ikke? Jamen, du var godt i gang med at snakke, Mikkel. Okay. Wow, by the way, til jer derude, som måske allerede har købt på vores webshop, altså triagaming.dk, vores merchandise, med t-shirts og sådan noget der, og til jer, der måske har planlagt om at købe det, så kunne det være mega nice, hvis I sådan kunne lægge billeder op af det, mens I har det på eller sådan noget, og så lægge det på Instagram, hvor I hashtagger Trier Gaming. Ja, nemlig. Sådan, hvis I har købt en t-shirt eller sådan noget, eller ja, noget helt andet, jamen så bare hashtag det til Trier Gaming på Instagram. Så det kunne være super, super fedt. Så kan I komme op på vores hjemmeside, nogen af jer. Så, ja. Men ved du hvad, Emil? Jeg er utrolig sulten. Har du ikke nogen fisk? Jo, værsgo, Mikkel. Tusind og til jer, der ikke har tjekket vores merchandise shop ud endnu. Gør det. Der er faktisk, jeg tror det er sidste omgang eller sådan noget, men hvad hedder det? De første 50 ordre, de får jo et autografkort med i pakken. Det er virkelig tæt på. Det er så tæt på, og vi vil virkelig takke jer for den støtte, I har givet til vores side. Så hvis du ikke har tjekket nu endnu, jamen så bare klik ned i beskrivelsen på triagaming.dk. Ja, men Mikkel? Ja? Har du stadigvæk en vandflaske? Godt, fordi jeg mangler en til hver hånd, Mikkel. Hvad? Jeg skal jo også have noget at drikke. Emil, prøv at... Jeg tror, vi bliver nødt til bare at gå tilbage her. Nu, gå tilbage, okay? Vi kan ikke gå rundt alle mulige steder hen. Vi skal ligesom... Jeg har en taktik, fordi vi kom dernede fra, ikke? Ja. Ja, så hvis vi siger, at vi bare går lige ud hele tiden, så kan vi jo finde tilbage igen. Aha. Aha. Jeg tager lige hurtigt det her crafting table med mig. Stod det her egentlig ikke allerede, da vi kom? Jo, det gjorde. What? Det kan der være der. Der er nogen, der har været her før. Det kan være, der er nogen, der har været her før. Nå, ved du hvad, Emil? Så hopper vi den her vej jo. Okay, jeg er godt nok spændt på, hvad det er, vi møder her, fordi vi har aldrig været her. Nej. Hej. Ej, den kan lide mig, Mikkel. Så du det? Det ser det ud til, ja. Ja. Hej.
Det ser ud til, at den har mistet sin mormel. Den er sikkert lige her i nærheden. Den er lige ved at hente mad til den eller sådan noget. Tusind Ja. tak. Bare. Ej, Nå, bare ja. kom Emil. Bare kom. Du kan sikkert. Ved du hvad? Vi laver en aftale. Hvis, hvis du følger godt efter, og vi... pas på. Hop herop. Herop, den her vej. Der var vi. Wow, det var tæt på, at den ramte mig. Men vi kan lave os en aftale, Emil. Jeg er lige herovre. Hvis du følger godt med, og du... Altså, vi arbejder utrolig godt sammen her nu, hvor vi er på eventyr. Jamen, så skal vi da nok finde ud af at kunne tage den der med hjem bagefter. Hihi. Og det er ingen... Altså... Specielt det der, det hjælper ikke. Okay, Mikkel. Jeg Yes. skal nok være sød mod dig. Jo tak, jeg har fisk, ellers tak Emil. Men ved du hvad, nu skal vi sådan set bare gå lige ud, og det er den her vej. Og der er vand, kan jeg se, så vi skal have fat i nogle både igen. Så det var jo heldigt, at vi lige fik noget træ. Det er vand, Mikkel! Der, moren eller hvad? Det er mor, det der. Okay, ved du hvad Emil, så kan du få begge to med hjem, ved du det? Se, Mikkel. Mikkel, se. Nå, ja, men du kan se, den er godt på vej et sted hen, fordi den skal hente mad. Ej, Emil, det gør du ikke. Kom, vi skal sejle lige ud. Vi skal den her vej. Jeg har en båd til dig her. Værsgo. Og så sætter vi båden i vandet. Og så sejler vi lige ud lige forbi blæksprutterne her. Brum, brum, brum. Ej, hvor cool. Brum, brum. Hvad er det der? Na, na, hvad? Na. Ej, pas på. Ja, heldigt, det gik ud over dig, hva'? Prøv, Emil, prøv at se. Hvad er det der? Wow. Wow. Så har der været nogen her før? Ej. Ej, jeg er altså ikke god til at lande min båd, Mikkel. Det er jeg, kan du se det? Ja, det kunne jeg faktisk godt. Ej, Emil, det bliver vi altså nylig. Det bliver vi nødt til at tjekke ud. Jeg kan lige prøve. Ved du hvad, Emil? Altså, vi er jo kommet for eventyrslysten, ikke? Ja. Så jeg foreslår lidt. Jeg foreslår noget. Vil du høre? Ja. Vi skal da tjekke det ud. Er du syg, Mikkel? Det kan være, der er nogen derinde. Emil, i det der gamle, gamle hus der. Ja. Prøv at se, hvor slidt det er. Der er en der mok udenpå, eller hvad det er. Jeg kender en herinde på Pengebyen, ikke? Ja. Han har et rigtig gammelt hus, men han bor der stadig. Ja, Emil, det der, det er jo oldgammelt. Altså, det er jo fra år 1100 splejskål. Altså, det er så gammelt, vi taler. 1100 splejskål? Det er så gammelt, vi snakker. Jeg troede, det var 1100 hvidekål. Ja, nej, det var ikke sjovt, vel? Nej. Kom, Emil, du følger trop. Kom. Hvordan kan altså, kan man overhovedet komme? Nej, Mikkel, nu skal du høre. Hvis der er nogen, der skal følge trop, så er det dig, fordi jeg er jo professionel til sådan noget her. Nå, så er det dig, eller hvad? Jeg har været udforsker tilbage i mit tidligere liv, du. Ja, okay. Ja, og jeg har også været alt muligt, okay? Hvad har du været, Mikkel? Skomager? Jamen, nej, altså, jeg... Den snakker vi om senere, men hvor er du henne? Jeg er lige bag dig. Bah! Okay, ved du hvad Emil? Ja, det ser ikke rigtig ud til, at vi kan komme ned derop, så hvis vi prøver at lige gå lidt udenom... Det ser... Altså, det ligner sådan et bjerghus, gør det ikke det? Det kan være, der er en gammel... Det ligner et slot. Nej, det er ikke et slot. Jo. Hvordan kan du få det der til et slot? Jeg synes, det ser flot ud, Mikkel. Du har misforstået det hele. Et slot, der er fire tårne og alt muligt, tror jeg. Eller der fire, er... Så der er ikke tre tårne? Der er mindst et tårn i hvert fald. Det ved jeg da. Og der er ikke et tårn der. Det er bare et gammelt hus, der er smadret ind i et bjerg. Fuldstændig. Det er sikkert en gammel minearbejder eller sådan noget, der bor der. Eller der har boet der. Ja. Siden det ligger inde i et bjerg, det kan da godt være, men jeg har da ikke hørt, at der skulle være guld i nærheden. Emil, det plejer da at være et bjerg, gør det ikke det? Eller er jeg bare helt... Nej, der er da også jern og diamanter og alt sådan noget. Diamanter, det er da rimelig godt, altså. Ja. Ej, ved du hvad Emil, det er en snak, som vi ikke behøver at tage lige nu. Jeg tænker bare, at vi skal tjekke det der ud, okay? Hvad? Hey, Emil, du kan da ikke... Åh, ja. Du er simpelthen så hurtig, du er. Prøv at se. Er det? Jeg har været parkourmester, prøv at se. Nå, det er det, du har været, hva'? Ja. Okay, hvordan? Jeg er virkelig mere vant nu. Wow, det ser vildt ud. Wow. Men jeg kan ikke komme ind, Emil. Mere vant nu. Jeg kan slet ikke komme ind. Hvad mener du? Prøv at komme. Prøv at se der. Ej, vi fjerner lige det her. Mos.
Wow. Det ser da gammelt ud. Au, Emil, det var da ikke sødt af dig, det der. Det var ikke mig. Åh, det var det Det så var godt en nok. ånd, der gjorde det. Der står Se, Emil. Mikkel. Der er fuldmåne. Eller næsten. Emil, der står lige, Emil Trier has combat tagged you. Do not log out. Se, Mikkel. Der er fuldmåne. Eller sådan næsten. Den er halv. Det er der ikke nogen, der ved. Er der også her, eller hvad? What? Vi kan... Eller vær, Mikkel. Vi kan komme ind. Vær. Hvad? Du slog mig ned, Mikkel. Hvad? Mikkel. Hvad skete der? Nej, Emil! Du skubber mig herned. Hvad? Nej, kan vi komme ned her? Du skal lade være, Mikkel. Whee! Det er ikke sjovt. Nå, ej, vent, Emil. Hvis du bliver fanget dernede, så er der ikke nogen til at kalde efter, råbe efter hjælp. Det kan du da også nu, Mikkel. Vi ses. Hej, hej, Emil. Ej, det ser sjovt ud. Jeg kan se, at du stadig har en nissehue på. Ja, det kan godt være, vi er ude i uhyggeligheder, men julehyggen, den skal stadig være der, ikke også? Ej, men jeg kan se dine ben. Hallo! Emil, kig dig omkring. Det er jo... What? Der er fri bane. Wow, det er gammelt. Der har jo ikke været her nogen. Der er endda groet mok på gulvet. Og lianer på væggene og spindelvæv over det hele. Ej, kan vi lige fjerne? Emil, jeg kan ikke være i sådan et urent miljø her. Ja, det er, du ved, at jeg er et renligt menneske. Det kan jeg simpelthen ikke have det her. Wow. Hvorfor kan du ikke det? Det kan jeg ikke have det her. Væk. Hvorfor ikke? Ej, der er huller i jorden og alt muligt. Ej, det går ikke. Der er crafting tables, og de virker stadig. Emil. Prøv, Emil, der er gratis crafting tables. Prøv at se. Ej, Mikkel, læg det så tilbage. Hvad? Du kan ikke bare, altså, hvad det... Men hvad? Altså, du kan jo ikke bare gøre det der, Mikkel. Nej, det ved jeg godt. Hvad er alt det her? Så ved jeg ikke, Mikkel. Wow. Jeg føler lidt, at mine ben bliver tunge. Hvad sker der, Mikkel? Emil? Hvad sker? Mikkel, er jeg på vej ned? Kom. Ja, du er. Hvad? Ja, nej, hjælp, Mikkel. Du kan jo ikke... Hvad? Hjælp. Hiv mig op, Mikkel. Der er jo ikke hul i jorden. Hiv mig op. Jeg kan ikke, Mikkel. Jeg tag kan... mine ting. Emil, du er for tung. Du prøver... Emil, bare roligt. Der skal nok være et eller andet, der sådan... Men der er jo ikke hul i gulvet. What? Emil, hvad sker der? Ej, ja, kan man hugge spindelvæv, tror du? Kom så! Kom så, kom så, kom så! Nøj, det tager lang tid. Det er godt nok et stærkt spindelvæv, det her. Emil, er du... What? Du har overlevet, kan jeg se? Emil? Hvad? Emil? Emil, er du gået helt fra den, eller? Hvor er jeg, Mikkel? Jeg er i chok. Ej, det er for... What? Det er først nu, jeg har fået øje på det. Jeg blev helt bekymret, Emil, fordi du svarer mig selv. Jeg er i chok, ja. Vi er... Jeg er i chok, Mikkel. Vi er rige. Jeg er i chok. Ja, Emil, jeg er da også i chok, men prøv at se det der. Jeg vil gerne købe en Bugatti Veyron. Den er meget dyr. Ja, men nu har vi jo rød, Mikkel. Ah. Må jeg gerne få min fiskestang igen. Men Mikkel? Ja? Jeg står på guld lige nu. Ja, du står sådan set på glowstone. Ja, men det... Så er der ikke så er der ikke mere fiskestang. Ja, hvad? Mikkel, det er jo bare... Hvordan kommer vi overhovedet op, tænker jeg? Den er faktisk lidt god, den der. Men Mikkel? Ja? Jeg stødte jo hele tiden ind i kanten med min båd. Nå ja. Så jeg har fået sådan nogle her jo. Nå! Så vi kan rent faktisk komme op. Byg, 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 byg! Jamen, der er jo kun én vej ud. Okay, giv mig da lige hurtigt. Jeg skal lige hurtigt prøve at se, hvor mange du har. Emil, jeg skal lige se, hvor mange du har. Okay. Tusind tak. Det er fordi, jeg skal lige hurtigt prøve at se, hvor mange du har. Hvad laver du, Mikkel? Tak. Vi skal begge to op, vi skal. Ja, lige 2 sekunder, ikke også, Mikkel? Det er fordi, så kalder jeg... Hej, altså. Okay, men så skynd dig, Mikkel. Hvad skal du? Hej, hej. Det er fordi, jeg... hvordan kommer jeg op?
Emil? Emil, er du dernede? Kan han overhovedet? Han kan ikke høre. Okay, det var måske lidt ondt af mig, det der. Jeg tror, jeg bliver... Nu laver jeg lige hurtigt en økse her. Sådan der. Jeg kommer, Emil! Emil? Åh, han kan slet ikke høre mig. Det her, det er simpelthen for tykt. Emil, kan du høre mig nu? Emil? Wow, det er tykt, det her. What? Emil? Ja, er der nogen, der kalder? Ja, det gør jeg. Hej. Hej, Mikkel. Hej. Det var nogle længere, om du var. Hvad har du i hånden der? Hvorfor noget? Hvorfor noget, Mikkel? Du ved godt, hvad jeg taler om. Frem med det i hånden. Det er guld. Ja. Hvor har du det fra? Jamen, jeg mener noget, Mikkel. Prøv at se. What? Det er rigtigt, Mikkel. Hvad? Det er da også mit. Jamen, jeg sagde også, vi er rige. Nå, jeg troede... Okay, jeg troede lige, at det var dig, der bare lige ville tage alt det guld der, var. Prøv at, Emil, vi bliver nødt til at finde... Vi bliver nødt til at finde herhen igen, jo. Ja. Altså, jeg ved ikke... Hvordan gør vi? Men Mikkel, der er jo en eller anden, der... Altså, det her, det tilhører jo en eller anden. Det gør det jo. Nej. Det gør det jo, Mikkel. Nej. Kan du huske, at vi snakkede sådan om, at der måske ikke var guld i nærheden og sådan noget? Her er svaret. Jamen Emil, det her det er en gammel minearbejder. Så har han bare haft alt, hvad han har minet. Det er bare lagt her. Altså, vi bliver nødt til at tage det. Ellers så kommer der nogle andre og tager det jo. Prøv at se her, og så se op, Mikkel. Hvordan kommer vi op? Emil? Prøv at, Emil, hvordan kommer vi op? Jamen, har du ikke nogen blocks? Jo, men det er jo kun en af os, der kan komme op. Vi bliver nødt til at få nogen til at hjælpe os. Skal vi bare råbe? Vi bliver nødt til at råbe om hjælp. Ligesom man altid gør. Hvorfor det? Fordi det er jo kun den ene af os, der kan komme man op. Man kommer ingen vegne med det, Mikkel. Hjælp! Hjælp! Lad være, Mikkel. Hvad? Prøv at give mig det der træ der, så skal jeg nok lige lave noget. Og jeg har jo også dem her. Jeg har 20 her. Og hvis du kan tage øksen, ikke? Ja. Så kan jeg bygge mig op, ikke? Og så kan du så hugge det bagefter, og så bygge dig selv op. Det er faktisk en utrolig god idé. Det ved jeg godt, det var derfor, jeg sagde den. Jamen, det er bare en rigtig god idé, Mikkel. Jamen, tak. Se, og så skal vi altså også lige hurtigt have hugget det her spilvæv. Og det har jeg hørt, at man kan gøre hurtigt med et svær. Kommer du? Ja. Okay, og så skal vi sådan set bare bygge os op her. Og jeg har lige lavet to huller. Se, så kan du komme op der. Wow, og så er vi frie. Okay, er du klar på et hovedspring? Hovedspring! Vi landede på kanten, Mikkel. Wow. Pas på, Mikkel. Du skal godt nok ikke nærme dig, du skal ikke din... Du skal ikke nærme dig også, du skal ikke. Heller ikke dig der, Mr. Creeper. Du kan bare smutte, du kan. Pas på dig, Mikkel. Den eksploderer jo. Ej, hej med jer der. Emil, du skal ikke. Du skal virkelig væk med dig. Emil. Væk med dig. Vi bliver nødt til at bygge en shelter. Au. Den skal sørme. Jeg dør nu. Emil, jeg dør. Bare pas på, Mikkel. Jeg skal nok redde dig. Au. What? Drab du den? Sådan. Brofest. Prøv at se dig selv, Mikkel. Hvad? Ej, Emil. Værsgo. Jeg ligner et pindsvin. Ja, det gør du faktisk. Jeg har dem i alle steder jo. Ja. Jeg har en, og jeg har en i ryggen. Hoho. Lige, men heldigvis så dækkede min kappe for den. Så det er jo det, der er smart ved at have en kappe. Jeg trænger i hvert fald til noget at drikke, Mikkel, efter den her lange og spændende tur. Det kan jeg godt forstå. Og det var slet da ikke det, jeg havde regnet med, vi skulle. Væk med dig, skelet. Sådan der, okay. Og mit der også ved at være sådan, det skal jeg lige have udskiftet.
Blæ. Sådan der. Super. Jamen, sikke dog en drejning, det her, det tog sig. Og Emil, jeg tror, vi bliver her. Sådan lige... Nej, ved du hvad, vi skal jo tilbage. Fordi vi skal... Hej, Louise. Emil, vi kan jo ikke bære alt det der guld på os. Vi bliver nødt til at hente noget. Så, men det tænker jeg, at vi kigger på næste gang. Så tusind tak, fordi I gad at se med på den her video. Ikke også, Emil? Ja. Ja, og husk endelig at gå ned og smide et like, hvis det var i nøden. Og skrive en kommentar. Og så husk endelig også at subscribe, hvis du vil være dagens subscriber. Og også hvis du bare vil... Ja, se vores video også sådan ude på din YouTube-forside og sådan noget. Og så husk at tjekke vores triagaming.dk, vores webshop ud, hvor man kan købe forskellige Tria-ting. Og de første 50 ordre, der følger der autografkort med. Så, og det er lige ved at være over kanten, så ja, man skal vist være lidt hurtig. Men tusind tak for støtten med den i hvert fald, det sætter vi stor pris på. Og så ses vi i næste video. Hej hej! Louise, hvad laver du? Vil I se, Louise går bare. Louise? Hvad? Det er jo Louise, jeg har lige kaldt Louise.